Claus, du meldte dig jo tit for at komme til Canada. Ja. Og jeg kan huske, du sagde, det er simpelthen, det er din drømmetur. Nu skal det være. Nu står du her på sidste dagen. Hvordan er det været? Altså, det er indfriet alle mine forventninger. Vi bor her i en fantastisk naturpark. Og jeg var bare en glad amatør, der ikke rigtig har fanget nogen laks derhjemme. Så jeg meldte mig til tur på fiskeeventyr. Og jeg skulle over fange laks. Jeg fangede mange. Og jeg fik en masse gode fights. Så hver eneste dag, det har været en fornøjelse. Vi har haft et rigtig skønt team herovre, ja, med nogle fantastiske mennesker. Og vi har taget hånd om hele tiden, fra vi blev hentet i lufthavnen, til vi tager hjem i dag. Der har det været en helt unik oplevelse. Hver eneste dag har været fantastisk. Ja. Så nu er vi på vej hjem af en kæmpe erfaring rigere, som jeg ikke ville have været foruden. Det tager afsted, det skylder jeg selv. Det har været i det hele værd. Det har været en fornøjelse at have dig med, Claus, for din begejstring, da du fanger din første laks, det glemmer jeg aldrig. Altså, det var... Det er lykke udtrykt. I 40 år har jeg fanget efter laks, ja, ja, og så lykkes det herovre. Ja. Det har været... Min livsdrøm, der gik i opfyldelse. Ja. Rigtig mange gange herovre. Ja. Det har været så skønt. Ja. Det er virkelig. Og det er... Det er bare fedt at have dig med på teamet. Du er skidegod at være sammen med. Tak skal du have. Han er en god vært, altså. Han tager hånd om os alle sammen. Jeg er et menneske, der kræver tryghed fra inderst til yderst. Og det leverer Jesper bare. Der er ikke nogen, der bliver overladt til sig selv. Alle er med i gruppen, og alle bliver taget hånd om. Og jeg var nok det tynde øl på den her tur. Jesper, han tog mig med på nogle guided ture, hvor vi var alene, ham og mig, og han viste mig, hvordan fiskeri det foregik, og jamen det var, og så var jeg på egen hænder bagefter. Så han lærer en, at man har fisk, og for Jesper, han er den fødte fisker. Han er fiskeren over alle. Ja, så. Altså, jeg kan ikke tåle det her, det må jeg jo ikke sige. Det var bare. Men det. Tak skal du have. Jamen, Claus, altså, jeg har sådan en fornemmelse af, at du kommer igen. Det er egne. Du skal med på tur igen. Det vil jeg jo så bare glæde mig helt vildt meget til. Det er mit at holde næste år. Ja. Jamen, så ses vi jo der. Det gør vi. Ja. Hej. Hej.